En norsk 17-åring, som jobber deltid på Rema 1000, tjener mere i timen end en lærer med 10 års erfaring i Romania. Det er ikke en spåæg. Det er ikke en overdrivelse. Det er virkeligheden i 2026. Og det, som er endnu rarere, vi nordmænd klager. Vi klager par, at det er dyrt. Vi klager par, at lånene ikke strækker til. Vi klager par, at matbutikken tager alt, vi ejer. Og samtidig sitter millioner af europæere og ser par Norge med vidåbne øjne og tænker, hvad er det egentlig, som sker deroppe? I denne video skal vi gøre 3 ting. Vi skal se par, hvad en nordmand uden uddannelse faktisk tjener i timen, og hvad det tilsvarer i Polen, Spanien, Tyskland og Romania. Vi skal regne ud, hvor mye en norsk kassadame tjener par en måned, og hvad hun kunne leve som for de pengene i Lisboa eller Warszawa. Og vi skal svare par det store spørgsmålet, hvorfor er det slik? Hvorfor er Norge egentlig så vanvittigt rigt, og kan det vare evigt? Sæt dig godt til rette. Det du er i færd med at høre, kommer til at overraske selv dig, som har boet her hele livet. Lad os begynde med det allermest grundlæggende. Hvad tjener en nordmand uden speciel uddannelse, uden fagbrev, uden lang erfaring? Svaret er, at Norge ikke har en national mindsteløn i lovsform, slik som de fleste andre land i Europa. Men vi har noget, som hedder almengjorte tariffer, branchevise gulv, som er tvingende for alle arbejdsgivere. Lad os tage et konkret eksempel. En ufaglært rengøringsarbejder i Norge har i 2026 et lovpålagt minimum på rundt 224 kroner per time. En ufaglært arbejder på en byggeplads rundt 236 kroner. En hotel- og restaurantarbejder ca. 217 kroner. Dette er gulvet. Det er det laveste, som er lovligt. Og det betyder i praksis, at en helt vanlig 18-åring i sin allerforreste job ligger et sted mellem 220 og 250 kroner i timen. Høres det kedeligt ud? Vent. Vi har ikke begyndt endda, for snart skal vi krydse grænsen. Vi skal til nabolandet Sverige, vi skal til Tyskland, vi skal til Polen, og vi skal til Romania. Og vi skal se nordmænd, par ægte, som faktisk har rejst dit og jobbet. Hvad motor dem? I Sverige har de heller ingen lovpålagt mindsteløn, men tarifferne ligger cirka halvparten af de norske. En ufaglært svensk rengøringsarbejder tjener tilsvarende rundt 125 norske kroner per time. Altså, hvis du tager en svenske og en nordmand, som gjorde nøjagtigt samme job, giver den norske arbejdsgiver næsten dobbelt så mye for samme indsats, for samme ståæv, for samme kost. I Tyskland er lovpålagt mindsteløn i 2026 12 euro og 60 cent per time. Regnet om rundt 140 norske kroner. Altså en tysk renholder i et af Europas rigeste og mægtigste land ligger par omtrent 60% af den norske. Tænk par det. Tyskland, selve Tysklands vedtag, den europæiske lokomotiven, betaler så mye mindre for samme arbejde. Og nare kommer det som virkelig far folk til at marbe. I Polen er mindsteløn i 2026 ret over 20 polske zloty per time. Det er lidt over 60 norske kroner. 60. En polsk ufaglært arbejder tjener altså omtrent en fjerdedel af det en norsk kollega tjener for nøjagtigt samme job. I Romania er det endnu lavere, tilsvarende rundt 40-50 norske kroner per time, afhængig af branche. Lad det synke ind. En norsk tenåring par sin forreste sommerjob, som fylder bruspar benzinstation og ikke kan noget andet end at smile til kunden, tjener 4-5 gange så mye i timen som en voksen rumænsk familiefar, som jobber parfabrik. Og det bliver endnu rarere. I Spanien, et af Europas store land, et land med en lang stolt historie og moderne infrastruktur, der er mindstelønner i 2026 rundt 10 euro per time. Altså rundt 115 norske kroner. En spansk arbejder par et hotel i Barcelona tjener mindre end halvparten af en norsk kollega par et hotel i Oslo. Og levekostnaderne i Barcelona er ikke halvparten af Oslos. De er rundt 70%. Så i reelle penge, efter at huslejen, maten og strømmen er betalt, sitter den norske hotelarbejderen igen med langt mere. I Portugal er mindstelønner endda lavere, rundt 9 euro per time,
I Ungarn rundt 4 euro. I Bulgarien 3 euro. 3 euro i timen. Og det er ikke svart arbejde. Det er lovpålagt mindsteløn i et medlemsland af den Europæiske Union. Lad os gjorde et lille regnestykke. En norsk rengøringsarbejder, som jobber 37,5 time i ugen, en helt vanlig arbejdsuge, tjener rundt 35.000 kroner i måneden for skat. En bulgarsk kollega, samme job, samme timer, tjener tilsvarende rundt 5.000 norske kroner i måneden. 5.000. Det er en syvendel. Og begge går par job klokken 7 om morgenen. Begge vasker toiletter. Begge har vondt i ryggen par slutten af dagen. Og du tror sikkert af, at dette ikke kan vare længe til. Men vent, vi kommer tilbage til det. For vi snakker om hvorfor, skal vi snakke om en eneste enkelt kvinde. Vi skal kalde hende Martha. Og Martha kommer til at forandre hele Marten, du ser par dette. Abonner par kanalen NAR. For i næste del kommer det konkrete eksemplet, som viser forskellen mellem Norge og resten af Europa tydeligere end nogen statistik kan. Martha er 34 år. Hun kommer fra en lille by uden for Krakow i Polen. Hun har 2 barn, en mand, som jobber par et lager, og en gammel mor, som trænger hjælp. Martha er uddannet sygeplejer. Hun har jobbet 10 år par sygehuset i hjembyen sin. Hun er flink, hun er rolig under pres, og hun snakker engelsk bra. For den jobben i 2025 tjente Martha rundt 6.000 polske zloty i måneden netto. Det tilsvarer rundt 14.000 norske kroner. 14.000 kroner i måneden efter skat. For en sygeplejer med 10 års erfaring. Så kom hun til Norge, ikke for at tage en sygeplejerstilling. For at få norsk autorisation kræves det tid og papirer. Hun begyndte som helsefagarbejder par et sygehjem i en lille kommune par Vestlandet. Ufaglært, eller rettere med utenlandsk sygeplejeruddannelse, som ikke er godkendt endda. Lønnen hendes, rundt 40.000 kroner i måneden for skat. Efter skat, ca. 30.000. 30.000 norske kroner i måneden. For at stille ældre par et norsk sygehjem. Tænk par det. Martha har 3 gange så mye i hænderne i måneden i Norge. Par en job, som hun er overkvalificeret for, som hun havde hjemme. Par en job, hun brugte 10 år par at blive flink til. Men så kommer det endnu værre. Eller bedre. Eller, ja, det kommer an par, hvem du spor. For Martha regnede lidt par det. Hjemme i Polen betalte hun rundt 2.500 zloty i husleje for en lille lejlighed i Krakow. Det er rundt 6.000 norske kroner. Her i Norge betaler hun 11.000 kroner for et rum i et kollektiv på Vestlandet. Næsten dobbelt så mye. Mat? I Polen gik det rundt 1.500 zloty i måneden for hele familien. Her betaler Martha 5.000 kroner bare for sig selv. En iskaffe par kaffebaren, 50-60 kroner i Norge, 10-12 i Polen. En pizza lever til doren, 300 kroner i Norge, 60 i Polen. Alt koster næsten det dobbelte eller tredobbelte. Og ligevel, sitter Martha igen med mere penge i lommen par slutten af måneden, end hun nogen gang har haft. Mye mere. Hun sender hjem 12.000 kroner i måneden. 12.000. Det er mere end mandens hele løn hjemme i Polen. Og hun har fortsat penge til sig selv. Hvor mye tjener hun i timen, når vi regner alt, efter skat, minus den højere norske kosten? Næsten dobbelt så mye, som hun gjorde hjemme. For en mindre krævende job. Med bedre arbejdsvilkår. Kortere arbejdsdag. 5 uger ferie. Det er Marthas historie. Og det er historien til titusindvis af polakker, litauere, svensker, rumænere, filippinere, thailændere og tyskere, som hver eneste måned står op, kysser barna sine papanda og rejser til Norge for at gøre den jobben, vi nordmænd ikke længere vil tage. Stop op lidt. Tænk bare den sidste sætningen. Det er den, som virkelig træffer. Vi nordmænd, vi som tjener mest i hele Europa, vi vil ikke længere tage den jobben, som giver os den lønnen. Vi synes, det er for slidsomt, for tidligt, for kedeligt, for lidt meningsfyldt. Og samtidig står en polsk sygeplejer, en litauisk snedker og en rumænsk jordbærplukker i koge for at få lov til at jobbe par sygehjem, par byggeplads og par jordet for os, til en løn, vi selv ikke engang ville sige mye som vurderet. Abonner par kanalen NAR, for i næste video skal vi se akkurat par det. Hvorfor er det så mange nordmænd, som ikke vil tage vanlige jobber længere, og hvad sker, når hele nationen slutter at vaske sine egne gulv?
Men lad os gå videre. For det store sporsmalet, som hænger i lufta, er dette. Hvorfor? Hvorfor Norge? Hvorfor har vi kommet hit? Hvorfor tjener en kassadame par ops mere end en advokat i Bukuresti? Det korte svaret er olie. Det lange svaret er kultur. Og det allerlængste svaret, det er noget endda dybere. Lad os begynde med olien. I 1916 blev det fundet olie i Nordsjøen, par et felt, som hedder Ekofisk. Et eneste felt. Et eneste chancetræf i Rufhaver. Men det, som var vigtigt, var ikke, at olien blev fundet. Det, som var vigtigt, det som forandrede alt, var, hvad Norge gjorde med pengene. I mange andre land, Venezuela, Nigeria, Irak, Rusland, da olie blev fundet, forsvandt pengene. De gik ind i lommene til de fag af. De forsvandt i korruption. De gik til krig. Men i Norge skete noget helt uvanligt. Politikerne, par tværs af partigrænser, bestemte se for, at pengene ikke var deres. Pengene tilhørte ikke generationen, som sat med magten. Pengene tilhørte fremtiden. Og så oprettede de noget, som hedder Statens Pensionsfond Utland, det vi i dag kalder Oljefondet. I dag, i 2026, er det fondet vært over 20.000 milliarder norske kroner. 20.000 milliarder. Tallet er så stort, at det knapt lader sig forstå. Det er over 3,5 millioner kroner per nordmand, baby, student, pensionist, alle. Bare i fondet. Bare i sparegrisen, som ligger og vokser i udlandet og betaler for alt fra vejer til sygehjem til gratis skole. Det er oliefondet, som gjorde, at den norske staten kan tage ind enorme skatter fra olieselskabene og samtidig holde lav skat par vanlige folk. Det er oliefondet, som gjorde, at vi har råd til 5 ugers ferie, høj pension, gratis skole, gratis sygehus, høj løn, selv for ufaglærte arbejdere. Men, og her er det vigtige, olien alene forklarer det ikke. For mange land har olie, og de er ikke rige. Saudi-Arabien har olie. Venezuela har olie. Iran har olie. Nigeria har olie. Og ingen af dem har norske lønninger for ufaglærte arbejdere. Det andre, og mest undervurderede, er kulturen. Den norske tillits- og lighedskulturen. Ideen om, at selv han, som fylder Bruspar benzinstation, fortjener at kunne leve et anstændigt liv. At afstanden mellem direktor og vagtmester ikke skal være uoverkommelig. At den, som gjorde en hederlig job, skal have hederlig betaling. Det er en kultur, som har vokset frem over 100 af år, længe for olien. Fra fiskerne og bonderne og skogsarbejderne, som ikke havde råd til at se ned på hverandre, fordi alle vidste, at vinterens næste storm kunne tage alle. Vi arvede ikke lønningene. Vi arvede lighedstanken. Og da olien kom, der forvandlede lighedstanken olien til lønningene. Det er historien. Men det er også en advarsel. For hvad sker, når olien ikke længere er værd noget? Hvad sker, når verden går over til elektriske biler, til solenergi, til vindkraft? Kommer Norge til at falde ned fra pidestallen? Abonner på kanalen NAR, for det er netop det, som bliver temaet i en af vores næste videoer. Hvad sker med Norge, når olien ikke længere regerer, og kan lønningerne være så høje om 50 år, som de er i dag? Så tilbage til det oprindelige sporsmalet. Er det fair, at en norsk 17-åring tjener mere i timen end en rumænsk lærer? Er det retfærdigt, at Martha fra Krakow Mare rejse 1600 km hjemmefra for af år kunne få familien sin? Svaret er kompliceret. Nej, det er ikke fair par individniveau. Det findes ingen forklaring på, hvorfor et menneske, som bliver født i Rumænien, skal have en brokdel af et andet menneske, som bliver født i Norge. Det er ren flaks. Lotteri. Men ja, par en anden Marte er det rigtigt. I den forstand, at Norge har brugt sine muligheder godt. Vi brugte ikke oliepengene par paladser og krig. Vi brugte dem par skole, sygehus, pension og lån til de vanligste folkene. Vi valgte den maden og fordele det par, og den maden gjorde, at Norge i dag er et af verdens mest likestilte samfund. Og likevel er det naturligt at kende par en vis uro. Når vi ser Martha, når vi ser den polske snedkeren par byggepladsen, som bygger vort nye hus, når vi ser den rumenske jordbærplukkeren, som plukker vare jordbær par juli, når vi ser den litauiske sygeplejeren, som stiller var gamle mor par sygehjemmet. Vi nordmænd klager par prisene.
Men vi burde kanskje stoppe op lidt oftere og minde os selv par, hvad det faktisk betyder at bo her. Hvad det betyder at tjene 250 kroner i timen for at fylde brus. Hvad det betyder at have 5 ugers ferie. Hvad det betyder at kunne sende barnepar skolen gratis. Og vide, at det vil være en pension, som venter, når vi bliver gamle. Det er vanvittigt. Det er vanvittigt, og vi tager det for givet hver eneste dag. Sara, hvad vil det sige? Er norske lønninger for høje, eller er resten af Europa for lav? Er det rigtigt, at en ufaglært tenaring i Norge tjener like meget som en ingeniør i Romania? Er vi heldige, eller har vi gjort noget rigtigt? Skriv svaret dit i kommentarfeltet. Og hvis du selv er en udlænding, som har kommet hit for AA-jobbe, fortæl os din historie. Vi læser hver eneste kommentar. I næste video skal vi tage et andet perspektiv. Vi skal vise, HVA nordmænd faktisk bruger pengene sine par, og det er ikke det, du tror. Hyttene, bilene, ferien, kaffen, men også det ingen snakker om. Hvorfor gar Sara mye af den norske rigdommen op i Rorik par ting, som ingen trænger? Det bliver stort, det bliver ubehageligt, og det bliver vældig, vældig norsk. Vi ses da. Tak for, at du fulgte med. Og husk, hver gang du køber en iskaffe til 60 kroner og klager, Sara tænk par Martha. Det sætter ting i perspektiv.